Kom, Else, lad os drikke. For din sejr. Fædrelandets sejr. Bedre kan hende. Fatter nok ikke ret, hvad fædrelandet vil sige. Hvis. Nej, gør kun de færreste. Men tro mig, Else, derude i kampen mellem bragende kanoner og svinekrutrøg, ørerne stikken af de sårede skrig, der lærer man om fædrelandet, hvad man må ofre for at beholde det. Ofre. Tanker, kræfter, det yderste man evner. Sidst, om det skal være sit liv. Hvorfor de herrer i admiralitetet en snus tobak, mens de snakker deres reglementer og papirer? Nok sandt. Det